to holds spillere har lige været i klynge. Arsenals fans, der sædvanen troligt synger The Angel North London Forever. Lad os lige nyde den i 10 sekunder. North London Derby. Bukayo Saka. Esse spiller den videre. Afslutning for Declan Rice. Hvor tæt på, der bliver lavet selvmål. I anden omgang, det er Kevin Danso, som lige akkurat får den skovlet ud. Esse. Det er en fin aflevering der til Trossard, som på en eller anden måde skovler den ind. Det så næsten ud, som om han havde tabt bolden alligevel. Og han rundt om sin egen akse. Du har lige talt om, at som han spiller, så er han svær at tænke ud af det her Arsenal-mandskab. Nu bringer han dem foran med 1-0. Lige imod Tottenham med en aflevering, der går ind centralt. Og det er et godt løb, han tager derind, Jan. Ja, vi kan jo ikke komme væk fra, han er. Det er godt spillet, godt dæmpet af Declan Rice. Esse 2-0. Lige nu punkterer Tottenham fuldstændig. Det er Esse, der får hamret den ind, og ligesom ved den foregående scoring, der så det næsten ud som om, at bolden var tabt. Det var den så ikke. Springer over den. Smadrer den ned. Han kan ikke nå ned til den. Guglielmo Vicario lige nu. Forstået, så er vi klar med anden halvleg. Sidste kamp mod Manchester United. Om han så er den rigtige type til at komme ind i den her kamp, det tvivler jeg lidt på. Fordi han er en mand, der lever af, at han løber for at etablere nogen form for spil. Nej, det er godt spillet. Esse afslutning 3-0. Og så tror jeg, Tværs til manden står helt fri. cementeret er spillet. 40 sekunder. God tid. Han holder sig lidt for munden. Han skal jo, hvis ikke det passer på. Fuld opvokset. I hvert fald opvokset i Arsenal. Det er så kasseret. Kommer tilbage og scorer 2 mål imod de værd. Ja, mister bolden. Og så et forsøg langt ude fra. Det er et verdensklassemål. Han hakker ind der med Richarlison. Og tænder håbets flamme, sådan i hvert fald på et lavt plus. Men tik en kasse, Jan. Fantastisk situation. Og det er måske også lidt dumt, at David Raya står så langt ude af sit mål. Trossard. Esse. Og så laver han sit 3. mål i opgøret. Det bliver Esse, man of the match. Og 4-1 med et kvarter igen. Det ligner en tidlig afgørelse på opgøret. Igen. Esse, skal det blive 4 mål? Oj. Super er det. Det må man sige. Formidabel redning. Her slutter historiens 198. 20. North London Derby. 3 fuldtræffer som den blot 3. spiller i historien. Fløjt får man indtryk af, at de sidder på kampen. At de simpelthen kvæler. Tottenham giver dem ikke lov til at komme i gang på nogen måde. Og da Tottenham først kommer i gang, der er på det tidspunkt er kampen afgjort. Og alle de rigtige spillere, de kampafgørende spillere, er involveret i kampen i dag. Så en stor dag for Arsenal. Tottenham, de har mange problemer. Det vidste vi godt før kampen. Men der er endnu flere spørgsmål efter kampen i dag. Skøn sang her i det nordlige London. Arsenal vinder med 4-1. Vi fortsætter nu her med Premier Sunday.